Tag piss! Væk med dig! Tag piss! Hvad fanden? This is the moment. Det er mig, der er blevet holdt for nar. Lige siden fredag. Fordi alle i fredags, de fik en pakke med, at de nummer ned til guldtuben. Og jeg sad og ventede. Hvor er min pakke? Og så fik jeg ikke nogen pakke. Og så tænkte jeg bare, nå. Død på YouTube og sådan noget der. Hashtag quick revive jackstyle. Så... Men jeg fik den. Man kan sige, at hvis jeg bliver nomineret i årets videoskaber, så får jeg bare nogle bedre pladser til guldtuben. Det er altid noget. Jeg bliver nomineret i flere ting. Og jeg vil også være dumt nok. Jack Sikkeren kan ikke vinde årets Rising Star. Det har jeg fundet af. Det er udelukkelsesmetoden, der har været i brug, så... Der er noget med, at man skal løse med sådan en lommelygte der, så det kan være, at vi lige skal slukke lyset på værelset. Skide godt. Nå. Radials. Tror du, det er årets videoskaber? Det tror jeg næsten også. Nå. Merch. God kvæld. Og first grade, man. De kender min størrelse. Det er lidt skab. Okay, man. Kan jeg nå at slukke lyset? Skal jeg slukke lyset, guys? Kan jeg slukke lyset, så får vi den her dynamiske fedt. Der stod et eller andet årets, kunne jeg se. Jeg slukker lyset. Man kan sige, grunden til, at jeg er hype, jo. Det er nok, fordi jeg ikke havde regnet med det. Prøv at skabe. Han virker den. Årets videoskaber. Årets gamer. Bare. Tag piss. Årets gamer. De ses med dig, Armin. Væk med dig. Tag piss. Hvad fanden? Årets... Jamen folk, der hater, fordi jeg spiller på school really Fortnite, I kommer bare sådan noget der. I får ind på lampen. Hvad sker der? Ærligt, hvad sker der? Det ender med at fucking blive det nye Armin-meme, det der, det kæft. Jeg bliver det nye Armin, det der, det kan jeg slet ikke. Hvad sker der? Altså meget kan man sige, men jeg blev overrasket. Men altså, det er sådan lidt, jeg havde en meget lille håb om serie. Og beauty og fashion måske, ikke? Og så tænkte jeg sådan, enten så var det måske det, eller så var det slet ingen af delene, og så var det måske kun videoskaber. At jeg så får årets gamer. Altså, det er ikke fordi, jeg ikke er taknemmelig. Jeg er bare forvirret. Men så kan man jo sige, altså, jeg uploadede en Fortnite-video i går, og så får jeg nomineret, og så bliver jeg nomineret i årets gamer i dag. Så altså, for faktisk. Ved du hvad? Ved du hvad? Kommer i tak? Vi tager den der bare igen. Hvad fuck? Du har fået en forkert t-shirt. Jeg har fået Armin's t-shirt. Ej, hvad sker der? Problemet er med årets videoskaber, det er fedt at blive nomineret. Men så fedt er det heller ikke, fordi der kan blive nomineret 25 jo. Så altså, det er selvfølgelig, hvad kan man sige, det er jo bekræftende at blive nomineret i den kategori. Altså, det er jo sådan, så tænker man, okay, fedt nok. Der er alligevel mange, der synes, at man er ligefrem en videoskaber. At der er nogen, der synes ligefrem, at jeg fortjener den mere end så mange andre. Det er alligevel crazy nok. Så jeg vil sige, at jeg blev nomineret i årets videoskaber ud af 25 andre. Altså, et eller andet sted, ikke også? Nej, men altså, der er to sider. Man kan sige, der er to sider til den her sag her. Angående det, der bliver nomineret. Fordi man kan sige, jeg har uploadet en gaming-video på min YouTube-kanal. De seneste halvanden år. Min main-kanal. Og det var en Fortnite-video. Den uploadede jeg i går. Derimod, min second channel, den har så et par gaming-videoer. Men det har jeg ikke uploadet mere end 3-4 måneder. Men et sted, jeg har gamet i længere tid, det er på Twitch. Der er jeg gamet i over 2 år. Så hvis man tænker over det, så er det faktisk ikke på grund af mit YouTube-content, at jeg er blevet nomineret. Det er på grund af mit Twitch-content. Så hvis man tænker over det, så er det en nominering for mit Twitch-arbejde, og ikke mit YouTube-arbejde. Which is nice, because Twitch mangler anerkendelse, you know. Så hvis man ligesom, der er sådan flere, altså, folk lige tænker, gamer jackstyle, what the fuck? Så går de ind og tjekker det ud, og så kan de se, at han gamer på Twitch. 200 IQ, jo. Så dig, Komkin, Lasse, nomineret. Hvem er den sidste? Mig, Mark, Komkin, Lasse. Højst sandsynligt også Madsen. Jeg har faktisk ikke set, om det ikke når ud, så jeg ved det ikke helt. Ja, han er blevet nomineret. Okay, så Mark, mig, Madsen, Komkin, Lasse. Og så er der en tilbage. Jeg tror faktisk ikke, det er Armin. Fordi den der var der ingen, der har set komme. Der var der ingen, der har set komme. Så det ender sikkert med også at blive et eller andet fuldstændig åndssvagt, vi slet ikke har set komme. Det er mig, guys. Hey, det er der for fjælde. Jeg tror, det ender med at blive et eller andet, som vi slet ikke har set komme. Maxa. Jeg tror faktisk godt, det kan blive Maxa. Maxa eller JK måske. I don't know, man. Tak for det. Måske lige simpelthen kan finde min mor her på. Må lige se, om hun tager mobilen. Ja. Hej, mor. Hej. Er du på arbejde? Ja, nå, okay. Det er bare fordi, jeg sidder lige og streamer, ikke? Jeg har fået en pakke fra guldtuben. Okay. Så jeg er blevet nomineret. Okay. Du kunne ikke være mere ligeglad. Hvad? Du kunne ikke være mere ligeglad, lyder det til. Nej, jeg siger, du sagde, du var nomineret, så siger jeg til hvad? Nå, til hvad? Nå, jamen prøv at gætte. Ja. Så kender nogle af kategorierne. Ikke Rising Star. Ikke Rising Star. Nej, det er ikke Rising Star. Så er det bedste video. Det er det ikke, nej. Nå, så er det den pæneste unge pige. Den pæneste unge pige? Jamen, jeg ved det ikke. Du skal ikke sidde roast mig, mand. Okay. Nej, men jeg har faktisk blevet nomineret i 2 kategorier. Okay, og så, det er? Jamen, du kender ikke nogen af kategorierne, eller hvad? Jeg kan ikke huske dem. Jeg har jo stemt på dig i dem alle sammen. Det er fandme, det er godt med din støttemor. Så må der være derfor, jeg blev nomineret i 2. Det må være derfor. Ja.
Ja. Nej, men jeg blev nomineret i... Okay, jeg kan sige den ene. Kan du så prøve at gætte den anden? Altså, har du slet ikke nogen idé om, hvad for en kategori det er? Men jeg fik ikke huske, hvad de hedder. Du kan heller ikke huske, hvad nogen af dem, de sådan handler om. Jo, noget med video, bedste video og Rising Star og... Så årets video, Rising Star, det er de eneste to kategorier, du kender? Ja. Nå, men hvis det er, jeg siger årets videoskaber. Jamen, det er ikke årets video. Er det ikke det samme? Nej, årets videoskaber. Der er årets video, ja. Så er der årets videoskaber. Det er to forskellige ting. Okay. Årets videoskaber, har du fået den? Ja, jeg er blevet nomineret i den. Ja, ja. Og hvad er den anden så? Det er årets gamer. Nå, ej, det er ikke gættet. Spiller du? Nej, den har jeg heller ikke gættet, mand. men hvad vil du? Du vil helst vinde årets videoskaber, ikke? For at være ærlig, så tror jeg det ikke, fordi i forhold til andre nomineret, så er de sgu en del bedre end mig, eller en del dygtigere end mig. Det kan godt være, at dine de er sjovere. Ikke hvis jeg selv skulle sige det. Nå. Men så skal du jo derovre. Ja, det skulle jeg da alligevel. Jamen, når er det? Jeg tror, det er den 22. september, mener jeg. Nej, hvad? Hvad fanden snakker jeg om? Jeg er stiv 2 sek. Det er... Jo, 22. september. Jo, det kan passe. Jo, det er den 22. Fordi jeg sad og tjekker på august. 22. september. Hvem er ellers nomineret i dag? De kategorier, du kender. I min kategori? Eller i hvor, de kategorier, jeg er med i? Mm, dem du er med i. Altså, der er 25 nomineret i én kategori i den der videoskaber der. Så det er sådan lidt svært at sige. Mm. Men der er nomineret i den kategori, jeg er nomineret i, gør. Eller det er årets gamer. Ja. Det er Mark. Ham kender du godt, ikke? Markus. Ja, det er ham der nede ved Randers en gang med. Ja, okay. Okay, ham fra Randers, nå, okay. Og så er en, der hedder Lasse Vestergaard, og så er der Comkeen og Massen Gaming, og så mener jeg, ja, så er der en mere, men det ved man ikke endnu, men vi tror, det er Armin Second. Okay, ja. Har du stemt på Armin som årets gamer? Nej, jeg kan stemme på dig. Det lyder fornuftigt, mor. Det lyder fornuftigt. Mm. Ja, nå, men ja, du skal klæde om, tror jeg. Ja, hej. Vi ses, hej. Kæft, mand. Min mor, hun var helt forvirret. Okay. Ring til Jose. Altså, hun har bare siddet og lykket på stream, så jeg har nok set det, men vi kan da godt prøve. Ring til Jose. Hallo? Hallo? Hej. Hvad så? Tillykke. Jo, tak. Det skulle sgu da fedt for dig. Jo, tak. Har du regnet med det? Det der årets videoskab der, jeg tænkte, hvis jeg blev nomineret, så fik jeg måske det, men det der årets skema der, det kom fuldstændig om bag på mig, men... De gav den så sent, fordi de ville nå årets videoskaber. Altså, det er ikke noget, der har fået den, men det er måske bare sådan, det er ikke lige så sådan prestigefyldt, som det var sidste år, kan man sige. Ja, det er rigtigt. Men nu får vi gode pladser, jo. Hvad? Nu får vi gode pladser. Det skal være rigtigt. Ej, der er vi af pigepladser, jo. Ja, jeg kan køre dig. Du har lige svar på, hvad jeg har sagt. Ja, jeg hørte dig ikke. Det var fordi, at de andre lige sagde sådan noget til mig, dem jeg gik sammen med. Vi skal til at spise. Vi går ned på en bro og spiser. Jeg spørger ikke engang, mand. Vi skal ud på en båd og spise, skal jeg ikke? Nej, det skal vi ikke. Vi går bare ned til søen. Uden en båd? Uden en båd. Er din båd sunket, eller hvad? Nej. Det er bare fordi, vi tager til Silkeborg, så spiser vi der en sted for. Ind til Silkeborg? Ja. Var I ikke lige ude på en, en bro? Jo, i Silkeborg. Jeg bor jo ikke i Silkeborg, jeg bor i Sejs. Og folk ved godt, hvad Sejs er, eller hvad? Det ved jeg ikke. Er der ikke nogen, der ved, hvad Sejs er, mand? Jo. Der er flere, der ved, hvad Vestbjerg er, du med. Det er helt sikkert. Jeg ved ikke, hvad det er. Det blæser meget hernede. Vi snakkes ved senere, ikke? Jeg skal styre videre. Ja, vi ses. Hej. Igen, så lykke. Jo, tak, hej. Fandt mig ned lige for, når jeg begyndte at crash der, mand. Tager du hele lootien med, mand? Jamen, det var fordi, du mener, jeg skulle... Fordi først, der skulle jeg følges med, hvad fanden hedder den nu? Med Christina, Inge, Sofia, men det var sådan lidt, så havde jeg også bare en plus one billet, der bare var til over os. Fordi i starten havde jeg ikke nogen at følges med. Og så tænkte jeg godt, at min far med eller sådan noget, eller i hvert fald bare lige sådan, skulle have tid til at finde en, og så fandt jeg aldrig en, og så tog jeg bare med Christina, og så sådan, tænkte jeg bare, okay, følges bare med Jose. Jeg er bare færdig med sin møde nu, tror jeg. Ja, det er far. Hej, far. Ja, hej, hej. Jamen, det er, jeg har modtaget en pakke fra Guldtuben. Okay. Og der er sådan et brev i, hvor der står, at tillykke, du er nomineret i Guldtuben 2018 i kategorien prik, prik, prik. Nå, prik, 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 hvad er det så det? Og der bagpå er det, at man skal lyse med sådan en lommelygte på sådan en t-shirt, man har fået med. Okay, ja. Og så på den t-shirt, ikke? Ja. Der står ligesom, hvad man er blevet nomineret i. Okay, kan du læse det så? Jamen, kan du prøve at gætte, hvad det er? Kender du nogle af kategorierne? Nej, jeg kender dem ikke. Men overhovedet ikke. Er det årets YouTuber eller sådan noget? En af dem er. Ja. Er du nomineret i flere kategorier? Ja. Hold da op. Jamen det ved jeg, så er sådan noget, er der noget, der hedder årets video eller sådan et eller andet? Det er der, men det er ikke den. Nej. Det ved jeg det ikke, Jacob. Det er årets videoskaber. Det er den der årets YouTuber. Ja. Og så er det årets gamer. Okay. Hold da op. Ej, hvor fedt. Hvor mange followers er det, du har på YouTube? Jamen, jeg er rimelig sikker på, at jeg ikke er blevet nomineret med min YouTube, fordi på min YouTube-kanal har jeg kun én gaming-video, den uploadede jeg i går. Okay.
Okay, okay. Så jeg satte sig ikke. Nå, så det må være Twitch eller hvad? Jamen så må det, ja, det må være min Twitch-kanal, så ja. Ja, ja, okay. Okay. Hvor mange har du der? Der er jeg ved at ramme... Det er faktisk spændende, det der. Nu skal jeg se, hvis jeg lige opdaterer her. Jeg er cirka 18 followers væk fra 73.000. Okay, okay. Hold da. Det hedder mig også vildt, Jacob. Det hedder mig vildt. Fandme mange mennesker. Prøv lige at forestille, hvor mange mennesker det er. Man kan, man kan fylde sådan en parken op to gange, kan man ikke? Hvad siger du? Man kan fylde sådan en parken op to gange. Jo. Det er lidt skræmmende, Jacob, når man sådan tænker på det, ikke? Hvor mange, jeg ved godt, det er jo ikke alle sammen, der sidder og kigger på hele tiden og sådan noget, men stadigvæk. Det er rimelig crazy. Det er eddermame crazy. Det må jeg sige. Du var i hvert fald mere begejstret, end mor hun var. Nå, hvad sagde hun? Hun var sådan, nå. Var det bare sådan, nå? Ja. Okay, ja. Ja, ja. Men sådan er det. Nej, men det er da flot, Jacob. Det er da rigtig flot. Tillykke med det. Jo, tak. Så hvornår skal det være så? Jamen, det er den 22. september i København. Royal Arena. Okay. I hvad? Royal Arena? Ja. Ja. Faxe Kondi Hallen. Ja, ja. Okay, så jamen det må vi da se, om vi ikke kan få et eller andet. Lokke mig eller mor med, eller hvad vi nu gør. Skal du være os med? Skal I også med, eller hvad? Nej, det ved jeg. Klaus gav mig på den røde løber. Jamen det er det. Det er det. Så, nej, det ved jeg ikke. Det må vi lige snakke om. Også om vi sådan, om vi skal, vi skal noget andet omkring det tidspunkt også, så vi det husker. Jeg skal i hvert fald ikke, kan jeg regne ud. Nej, du skal nok slippe. Så yes. Jamen det må vi finde ud af. Ja, det er godt. Vi snakkes. Ja, pets. Ja, godt, ja. Hej. Det er Daddy Jax, jo. Det er Daddy Jax, man. Intet mere, intet mindre. Is that good at the ring? Yes.